Hvad sker der? Goddag, mit navn er Mathias. Jeg kan godt lide at gå og fiffle lidt i køkkenet med at prøve at lave salteretter søde og søderetter salte. Jeg tager nemlig skeen i den anden hånd, og i dag der skal du gå ud over noget så uskyldigt som kartoflen. Jeg vil nemlig prøve at se, om jeg kan lave en dessert kartoffelsalat, altså med sukker i. Og de ting, jeg skal bruge til at lave det, det er det her. Du starter med at tage nogle æggehvider. De skal selvfølgelig være pasteuriseret, fordi vi bager ikke det her. Så tager du en lille smule citronsaft ned i, og en lille smule af sukker ned i. Og citronsaften, det gør, at du får en mere stabil marange. Så pisker du egentlig bare det op, indtil det begynder at blive hvidt. Og så når den begynder at blive lidt kraftig, så hælder du resten af sukkeret i og pisker en 2-3 minutter, til den er dejlig, stiv og tyk og cremet. Så fik jeg den fikse idé, at der skal der nogle råvarer i, som er i sæson lige nu i den danske natur. Så jeg er cyklet ud for at plukke nogle hyben. Og det skal lige siges, at hyben det er virkelig noget stas at have med at gøre, for de er meget smattet, og det der kløpulver, man skal stå og skrabe ud, det er lidt noget snaller at stå med. Men hvis du vil at bruge hyben, så hakker du dem så fint du kan, så den nærmest bliver sådan en puré eller sådan lidt en mos. Og så vender du dem i marengsen. Så går du ud i naturen og finder en fast pære. Den skærer du i fine, fine tern. Og så vender du den med citronsaft og en lille smule honning. Og så vender du den i marengsen også. Så er det egentlig bare at vende de kogte kartofler i retten. Så til sidst så er det egentlig bare top med frisk mynte, så vi får det her grønne spil, som vi også kender det fra en almindelig kartoffelsalat, hvor der nogle gange er purløg i. Dyrk lige retten ud her. Så bliver jeg færdig med kartoffelsalaten. Og i dag der er det min ven Kenneth, som skal hjælpe mig med at smage den. Og normalt til en kartoffelsalat, der får man en grillpølse. Men det synes jeg simpelthen, det bliver lige vulgært nok, så vi kører en chokofant i stedet for. Eller, som de kalder det, nord for Randers, en logopæk. Det ligner faktisk en kartoffelsalat. Ja, det smager faktisk sygt godt, altså cremen. Jeg tror, jeg skulle prøve at så koge dem i sådan noget sukkervand. For de smager bare sådan rigtig kartoffel. Ja. Jeg tror faktisk, det kunne være rimelig lækker. Nej, det ville jeg faktisk ikke. Altså, uden kartoflerne, så havde den været god, men så har det heller ikke været en kartoffelsalat. Jeg ved ikke helt, om jeg er vild med det. Nej. Men jeg har ikke fået noget at spise i dag, så jeg skal bare lide noget. Jeg kan lige have lidt mere. Ikke fordi jeg kan lide dem, bare for... Ah, hold op, du kan godt lide det. Bare tag det hele med ind. Den er sat med sød, den creme der. Men altså, man kan godt få, at jeg har valgt det her sukker først, det der. Hey, jeg har fucking ryster. Jeg synes også, jeg begynder at svede lidt og lidt ondt i mausen og sådan noget. Og Kenneth, hvis du skulle anmelde den her kartoffelsalat på en skala mellem 1 og 5 søde kartofler, hvor mange vil du så give den? Søde kartofler. Det er jo noget, hører til det salte køkken, men de hedder søde kartofler også lidt søde. Så de passer ind i det her spil her. Jeg tror, jeg vil give det 2. Så vi er ikke helt nede at skrabe? Nej, vi er ikke ude på salatet. Vi er ikke ude på salatet, men det er tæt på. Men ikke bare nu, man skal sige. Kæft, det smager godt. I skal prøve at lære det noget. Ah, nej, okay. Fordi det smager ikke godt. Nej, det gør det ikke. Det gør det ikke. Så fik jeg givet dessert kartoffelsalaten et skud, og det var faktisk ikke så vellykket. Nej. Hvis vi skal være helt ærlige. Det vil jeg ikke prøve igen, men det var meget sjovt at lave. Se med næste gang, hvor glædespigen Lucy Lucy kommer forbi og skal give en indskoling i, hvordan man teabagger. Farvel. Det var ikke sjovt, den der. Okay, jeg prøver lige igen. Hvad for den er bedre? Den sidste, der okay, den prøver jeg lige igen. Men jeg ved ikke, hvem det er, du snakker om. Det er, du kender godt Simon Juhl, ikke? Ja. Han har lavet sådan, det der hedder Banjos Likør. Nå, det er det, du snakker om. Der har han sådan en karakter. Ja. Okay, jeg prøver lige igen.